Wait, jeg har fået gratis ting. Med satan, det vil jeg gerne. Hvad er det? Nå, han har fået en ny style. What the fuck? Okay, ja. Og en baggrund, ja. Og den der, ja. Og så pickaxe har også fået en style. Ah. Okay, fair nok. Der er simpelthen kommet en ny update. Hvad der præcis er sket, det ved jeg sgu ikke. Der er noget med, at der er noget Daredevil noget. Men det er vist noget, man kan vinde i en kop, der kommer. Måske på dagen, det kommer ud. Det ved jeg ikke lige. Det ved jeg ikke, om jeg skal spille. Eller der kommer ske noget i shoppen også. Om der er sket noget nyt, det ved jeg faktisk ikke. Den her den favorite ligesom med de andre, så det matcher det hele. Ja, ikke noget spændende her heller. Næh. Altså, ja, der er en ny update. Jeg ved præcis ikke, hvad der er sket. Altså, umiddelbart bare ved at læse Twitter, så synes jeg, der er sket så meget. Jeg tror ikke, der kom nogen POIs. Jeg tror ikke, der er kommet noget nyt. Jeg ved, combaten skulle være ændret. Hvordan den er ændret, det ved jeg ikke. Og så er der måske kommet nogle nye superkræfter. I don't know. Nå. Ja, det finder vi nok ud af, så lad os bare komme i gang. Ja, den er på. Den er ikke sådan, at jeg sætter pæn, men det er en ny style, jeg lige har fået. Så tænker jeg, så må jeg bruge den. Så må du jo bruge den. Ja. Sådan er det bare. Mm. Det er reglen. En dansende mand. Ja, en dansende mand. Og der er Halloween-hus. Det er det, der er sket. Nå! Ja, det er nyt. Okay, så lidt af det, der er sket. Ja, så der kom Halloween-hus. Ja. Yeah. Det er jo meget hyggeligt. Ja. Du vil se, hvad siger base damage på den. Damage 57. Ja, det tror jeg, der er det samme som før. Nå, den er jeg stadig ikke. Ja. Ved også. Der er flere. Ja, men der er flere nu. Du kan ikke lige lægge en bandage eller en sted. En lå under mig. Det er sig selv. Og der er stadigvæk ham den anden, er det ikke det? Jo. Der er sådan, der er ny, det ser så anderledes ud, når man sådan kigger på ting. Det ser anderledes ud for. Oj, det står meget større. Ja. Og der står også, hvilken rarity der. Har du altid gjort det? Nej, det har du. Nej, jeg tror jeg ikke. Det er det andet hold. Nevermind. Incorrect. Wow. Okay, den anden her var så heroppe nu. Det ser sådan. Jeg har bare ikke noget skjold. Okay, det, der fik jeg et kæmpe shot. Kan jeg ikke lige sådan køre hurtigt hen og prøve at skønne? Jo. Yeet. Jeg har muligvis meget brug for hjælp. Jeg har ikke noget våben. Muligvis ned til dig. Hej. Skud ham igennem døren! Ej, der var ikke nogen kistende våben nedunder, det er lidt ærgerligt. Det er bare der er sådan en lille spawn, synes jeg. Ja, det er også det. Det tager vi. Der er i hvert fald to våben og en chest. Ja, nemlig. Er der ikke noget af der spawner? Jeg har en burst, så jeg har ikke rum. Han er bare sidder og kigger på mig. Så kig igen. Ja, vi har 10 OB. Så bliver jeg skudt i ryggen af nogle andre. Og så kommer der en der. Hun er meget ud. Kan du lige tage mig igen? Ja, nej! Fuck! Jeg tænkte, jeg vil ikke bygge, hvis jeg ser folk mig først og fremmest. Den er grænne, den her fugl. Jeg ville kigge lige ind i røvhul på den, men det var da dejligt. Ja, tak. Jamen, okay. Færdig. Jamen, hvis det er det, du til, så... Glor ind i folks røvhuller? Dyr 6, det er... Nå, men jeg tænker mere på dyr, men okay. Ja, okay. Men hvis det bare sådan generelt hobby, det er da også... Jamen, det er det da. Nå. Fair nok. What? What? Jeg vidste ikke... Okay, jeg regner med, at der var tag på, jo. okay. Nå. Han er ikke kommet til. Nå, han dør. Hej. Hej. Tænk lige, at jeg skulle dø bare for lige at content, du ved. Nå, ja, det er også noget... Det er jo ikke noget nyt, altså det sker jo aldrig for mig. Nej, det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Han kan da lige lade være. Så hen til. Jamen, vi skal da... Skal vi ikke fejre mod dem? De bliver ved med at skyde, ellers. Ja, jeg har jo ikke liv. Så du hoppet af? Nå, for fanden. Ej, stop nu. Nå! Jamen, det er jo derfor, jeg ikke vil stoppe. Jamen, du skal jo ikke sejle... Du er deroppe i røven på hullet, jeg mente. Nå. Hvad er svært ved at ramme den? Som man siger. Fuck, jeg fik i chok. Sekund. Der er et andet hold over, hvis det får du nok ikke lov til.
Nej. jeg kunne altså godt lige komme ind. Ja. Det kan jeg godt forstå på den fede. Henchman, hvad laver du herop? Nå, den henchman. Ja, han kom her op til mig. Hopper lige en mini. Hvad siger du til mig, henchman? Nå, det tænker jeg nok. Okay, så gik jeg ind, der begynder at sætte på ham. Nå, det er dørklokkerne, det siger sådan. Hvorfor er det sådan en ond dørklok? What the heck? Ja, det tror jeg. Har Dr. Doom sin egen dørklok, måske? Det går da. Der er sådan en dør mere, så det ved jeg ikke. Det er... Ja. Jeg åbner droppet. Jeg har sådan en daily challenge med det. Nej, det tror jeg ikke, du. Flyv du! Åh, det er altid lidt skidt. Just in case. Åh, vi havde frygt til mig. Nej, det ved jeg godt. Så det kan være en kont, men ikke så meget. Wow, nej, kom ikke engang, som nede op, når man danser. Nej, det er det, du kan ingenting. Da. What? jeg third party bare lidt her. Ja. Hvad er det her? Kinetic shield? Det vil jeg gerne. Og der er en under mig. Jeg tager lidt den her bæk på mig, stedet for. Ja. Det så. Kommer du eventuelt? Altså, kommer du til at tage for 5? Den kommer til at tage for 5 næste gang, du kommer ind. Jeg fisker. Okay, det er bare, okay. De er bare på jagt, så de bygger bare en skybase for at komme ind til dem. Ja, det er det. De vil meget, meget gerne. Det er simpelthen begge hold, de prøver at komme over med mig nu. Det synes jeg ikke, det er fedt. Jeg ved, hvor er de andre henne? Der er nogen... Jeg blev taget for 2 sider lige om lidt. Nå. Jeg tror bare, de stadigvæk sidder på. Crack on the end. Knock on the end. Yeah, jeg løber, jeg kan ikke løbe hurtigt, og jeg har problemet. Fuck, jeg blev taget begge hold lige for mig. Ja, begge hold der. Ja. De er alle sammen fighter ind i den her boks. Så der er næsten ingen masse tilbage. Nej, det ved Dav. Ja, kom nå, igen. Nå, men jeg så omsæt, ikke? Nej, kom igen. Hvad er det, der han havde? Det var mig en ny superkraft. Det var en, der fik fra nogen, der nakkede. Nå. Hvis du tisser i badet en gang om dagen i stedet for i toilettet, får du en årlig besparelse på 75,3 kroner. Vigtig viden, ligegyldig info. Vigtig viden, ligegyldig info. Ej, det er også træls, at han ikke finder et våben hernede. Men jeg kender godt følelsen med det. Han har så lidt liv, de wiggler lidt, de biler der. Du er masser af liv. Masser af liv. Dum bil! Han døde ham meters. Han var sgu derovre, eller han stramte ham. Det er sådan, at kan man ikke se, hvor mange minis der er? Nej, det kan man ikke. Det er pisse irriterende. Kan man heller ikke med crash pads? Nå. Cracked. Nice. Nailed. Det var lidt voldsomt, dem der, synes jeg. Nå. Havde de en bedre shotgun, eller var stadig rundt med en grå pump? Ej, det er nok ikke det bedste. Nej, det er lidt det. Nå, vi kan... Okay. Jo, men jeg skulle være lige her på Big Shield for sig. Nå, så. Det er jo too bad. Oh my god. Så jeg løber jeg ud af dør. God tur. Tak. Der er en lige ved mig. To lige ved mig. Så du mente det faktisk, da du sagde det. Nå, okay. Han blev ramt. To. Der var ingenting. Så tager ham der bare igen, okay? Jamen altså, du siger jo aldrig, at du dropper dem. Ja, jeg tænkte, om du spørger efter dem, så ved du, at jeg dropper dem. Må jeg gerne få match? What the fuck? Må jeg gerne få nogle mats nu? Squeeze! Må jeg gerne få nogle mats nu? Nu får du i hvert fald ikke nogen. Må jeg gerne få nogle mats nu? Hvis jeg har to mere, så må du vælge. Ja. Okay. Nu må du fight up. Det er tre. Nevermind. Da, om bag... Jeg håber bare, om det er tæt på. om bag træet. Længere over mod Misty. Hvordan? Du kan løbe i stille. Og så jeg bare... har ikke skud, så ja. Nå, okay. Jeg fik chok. Ja, sorry. Ew, it's brown, it's poop. Har du mange af jeres skud? Jeg har... Har du mange mats? Nej, det ved jeg ikke, hvorfor jeg har skud i vel. Nå, okay.
Giv mig din skud. Nok den ene. Byg dem op. Jeg skyder jer ned. Okay. Det er lidt voldsomt. Jeg har muligvis ikke brug for at skyde ned, men jeg gør det alligevel. Det synes jeg ikke, okay. Det er fedt. Jamen, jeg vil have tingene. Nå, men jeg har looteren. No. Hvor er den anden? Jeg har ikke dræbt nogen. What? Hvor er den anden til anden? Nå, jeg troede, du fik dem begge. Nej, jeg fik kun den ene. Nå. Okay. Nå, han... den ligger derude. Nå. Jeg har stadig kun et kill. Ja. Jeg har 4. Der løber en op på sløbby. Ja. Oven på sløbby. Han er død. Han... Nå. Der. Han skulle lige... Ja, så kommer vi at spise en fisk. Er det selv, der skød, eller? Ja, jeg fik chok. Okay. Nej, han har ramt 60. Ej, jeg troede for meget mere lånt det. Det var han ikke. Ramte ham 2 gange med en AA, det var ikke nok. Åh, der er Wolverine. Åh! Oh! Så står bare en her. Jeg står bare helt stille. Med en sniper. Ej. Ej, det er træs. Det er ikke ligesom. Så sidder jeg bare der og venter. Fuck. Ja, okay. Ny bygning overalt. Altså sådan en hjælpby. Det... Jeg har ikke været over det hele med, men det er i hvert fald lidt i retail og lidt i salt og i lazy. Jeg er ret sikker på, at alle lander pladsen. Jamen det tænker jeg også, at skulle vi nemlig også for at få combat. Er de så gode? Vi skal da prøve dem. Det er selvfølgelig rigtigt. Det var en lander i de games. Så. Så der kommer en ny superpower. Ja, kan du gætte, hvad for en det er? Det var den, vi ikke kunne få til den anden challenge dengang. Det er det der armor der. Jo, det er meget lyst, når det er dag, og det er meget mørkt, når det er nat. Jeg vil ikke lige... Ring på dørene. Åh, nej. Det var ikke... Ja, hej. Skal jeg lige ringe på for dig? Dun, dun. What the fuck? Der går en og spiller fodbold ud på banen. Ja, hvis ikke hende. Ja, hvis ikke de kunne emote. Oh. Holy shit, en keeper. Okay, jeg har 4 mand over ved mig. Jeg prøver lige en hold. Yep. Jeg skal lige have den her med. Det går hvad... Den ene er, jeg står bare stille, han er nok med. Nice. Jeg kan ikke se nogen. 69 i hovedet. Nice. Jeg shaker. Jo, der er nogen herinde. Ej, han kommer ud nu. Det er lidt træls tid på. Ah, den er stadig ikke god. Jeg har lige ramt ham der 3 gange. 4 gange, han døde ikke. Kan du bare dårlig. Men er det dig, der er ikke god kun, eller den, der ikke er god? Den ramte 90 et skud, og så ramte den 20 og... 18, tror jeg. Nej, han er nok. Han siger med det her. Ah, 90 i hovedet skader den her. Hold kæft, den er god den her. Men der er altså en pump i sådan der. Ej, jeg synes... Ja... Ja, jeg tror, den er god på range, men sådan lige i hovedet på en. Der tror man skal have en guld for den, Nej, jeg tror bare, at de har lavet sådan et pump. Okay. Det er godt, hva'? Hvad har den her base damage? Den er... 63. Ja, jo, Lilla havde... 60, og den er 1,5 multiplier. Så den skader 99 i hovedet, den der, i guld. Det rammer alt. Det er træls, at den ikke lige skader 100. Ja. Der er 91. Vi er lige i midten af en del. Der er også nogen inde i Ah. Jeg tror også videre end os. Vi var afsted. Har du fået en score? Ja. Tag min combat. Han er hvid ham der, han er fucking crazy jo. Nej, fuck du. 63. Nå, men jeg følte fra dig, det tror bare, at jeg ikke kan blive om mig selv. Åh nej. Wait, hvor skyder den ikke sådan der? Der er en over på mig, der er simpelthen noget. De her på mig. Ja, yeah, der er simpelthen mig. Okay. Må jeg ikke tage skud i? Hvad fanden sker der? Jeg sidder lige foran dig. Hvorfor er det ikke? Der er stadig ikke skud i den der. Ja, der er stadig ikke reloadet for os. Men jeg glemmer det jo. Vi lå dig venlig. Bare den energi frem og holder den i bund. Okay. Tak. Hvor er Bimses kort henne? Der er en bil, der hopper. Åh oh, nej. Oh shit.
Det er der ingen, der ser det. På den anden side. Der er ingen, der ser det på den anden side. Det er der. Oh shit. Ja, men altså... Og lad det være. Oh. Hvorfor er det alle bilerne hopper? Mads, jeg ved det ikke, men jeg er ikke blevet Mads næsten nu. Så nu må de godt stoppe, synes jeg. Der er en lille siden. Der er nogen lige nede i hovedet for mig. Mads så. Nej, mod 3. Kan du ikke bare skrive den der ned i jorden? Altså ned i vandet? Nej, det kan man ikke. Ikke med den her. Kan man? Hæft, du er ikke smart. Yeah. 90. Ja. Yeah. 3 på 0. Fuck, der er mere end en. Nej! Fik ham ellers. Ja. Yeah. Ej, der mangler lidt liv. Nu kan man godt lave en combat only i det der skinbestemmer challenge, uden at have livet fuldstændig. Men var den ikke okay, da vi spillede med den? Ja, det synes jeg var nok ikke. Får du key? Han fik en bum! I revenged you. Men han... Ah, fuck! Nej, det kan jo rigtig gælde det der. Oh fuck. Oh my god, jeg hænger med. Nej, jeg kunne komme ind. Den der henchman der, han skal lige... Der er en big chest inde i moderne. Oh fuck, der var en der. Oh my god, der blev lidt. Der kommer en Der kommer en på vej ned. Den her nede? Det er virkelig bare kræft det ind. Nå. Hav. Bare kasten. Ja. Så. Nu dør du op her. Ja. Det er så lidt. Hvor? Hvad? For helvede da. Vinde apparat. Men jeg har aldrig været dernede i en lortekælder. Oh my god. Det kan være sådan et Nå. Ej, Bimse! Så meget for det cover. Jeg er bare ude af distractor. Og jeg tager flæsken. Se mig! Ja, okay, en første mig. Jeg tog et skud for holdet. Det synes jeg lige, I skal sætte pris på. Der er overhovedet ingen... Okay, nej. Han var bare væk, ham der. Han skulle til lazy. Lander I ved flyet, eller...? Kom lige om på, om der er nogen lave droner. Så lander jeg lige lidt sent. Og dog var det en lav drone, den der. Kan du lige lade være, du? Åh, double pump, altså. Åh, nej. Åh, jo. Er der nogen kontrol? Sådan reloader. Lige så de havde nogle master med. Ja, laver han det her. Det vidste min sidste, hvor jeg har nakket med den af dem der. Oh. Der er bare tid på de reboot går. Åh oh, ja. Og oh, de okay. Jeg tror lige en ordre. 3, 2, 1, lige bliv til 0. Fint. Ja, det... Altså, der synes jeg ligesom tiden var gået, men det var den sådan, var det ikke. Godt, jeg skulle have farme nogle mats inden, men det er de mig. Overvurderet. Wait. Du er lige de match. Jeg ved stadig, hvordan jeg kan stå. Vi lige race ham. Han døde der. Så løber Victor lige forløbig. Nej, jeg skal bruge det til at lave damage. Nå! Jeg tænkte, at du var sådan på roadtrip på hele mappet. Var det en person, eller var det et blad? Det var et blad. Okay. Skyd det.
Ja, nu er det jo væk. Det er jo landet. Man kan ikke se, når det er landet. Det er for dårligt. Står ikke noget på den rim. Ja, han får ikke lov til at ribe ud om det. Jeg kan godt fælde dig. Ja, han er ramt 50. Det er simpelthen der, jeg lige ved. Vinden kommer op til den anden. Ej, nok. Cracked. Ja, okay, ramt 72. Pretty much cracked. Nu har ramt 30 hvid. 30, det er også nyt tal. Skydes en høn. Ser jeg, hvad der sker. Han er inde i min boks. Okay, hej. Det var det, der skete. Hej. Men fik du damage, Bimse? Nope. Nå, okay. Så er det... Ja, øv. Fordi kommer til at lave et eller andet med weeping. Det er Halloween. Den gør træerne helt lilla eller sådan noget. Og der kom zombier. Nej. Ud fra træerne. Ja. Hvad er der mod zombier? De er dejlige. Alle elsker zombierne. Specielt Bimse. Jeg tror, det er en af de ting, at folk har hadet allermest, som Epic bare ved at røve ligeglad med at hver gang. Ja. Yeah. Der er en, der har designet dem, og så skal de sagsus med os bruges, du. Det er en headshot. Jeg tror, er det to eller noget? Ja, det er to. Nice. Jeg tror, vi fik under et altså. Ja. Skal ni. Boom! Er der damage til Bimse Gaming? Åh, der er et andet hold oppe også, man sniper. Ej, jeg kunne ikke ramme den! Den røg ud af boksen! Oh my god. Jeg ramte den! Oh, det er samme man aggressiv om det. Jeg ligger sgu dig, Iron Man her. Nej, det er ikke Iron Man, det er Dooms Mythic Bomb. Okay. Okay, jeg mangler selv en væg. Nice, det var ham der jo lige nu, bare. Så er der en tilbage, what? Så er de begge to lige. Okay. Big value på mini. Men big value på pump. Der er mange pumps her. Der holder dig i stark og tænkt. Der er for mange til efterladet, vi tager to med hver. Altså der sad en, jeg blev snipet en, der sad oppe, sådan oppe ved vandfaldet. Og bare sad der på ringe med en sniper. Jeg tror lidt, det er ham, der er tilbage. Nej, det er ham! Det kan man også med det der. Man behøver ikke være i vand. Ja, det der. Åh, fuck, han lyver. Man behøver ikke være i vand. Så gør jeg det. Hvordan gør man det der? Det er noget med, hvis du skyder samtidig lidt inden, at du hopper på crashpaddet. Så behøver du ikke være i vand, så flyver du bare helt ud til. Hvis du samtidig svæver. Jeg vil bare gerne lade til edit, så jeg kan filme på det. Ja. Yeet. Nice. Den lille bitch, der bare sidder deroppe med en timer. Det skal jeg altså lige lære. Hvad er det, du siger? Så man skal bare have en... Den der, og så skal du svæve. Og så noget med, at lige inden du lander på crashpaddet, så skal du skyde med de der bare ud i luften. Sådan så jeg egentlig gjorde det. Og så fløj han af helvede til. Og så landte han direkte over på en lama. Det var fucking hacks. Han fløj bare, og så lander han. Og så står der en lama der, hvor han lander. Altså... Ja. Det var hacks. Hallo, hvor... Hallo! Ja, yep. Han er en laserbeam. Han vælger simpelthen at hacke mig ind igen bussen. Jeg er ikke tilfreds. Nej, det var ikke sådan. Jo, det var aldrig sådan. Du er du er flyvende. Men jeg rører ikke ret langt hen, og det går, hvor den skal vende. På en rainbow eller sådan noget. Ja, måske. Ja. Prøv at sætte ind der. Altså, man ryger lidt, men det er jo ikke så meget, som han gjorde. What? Det kan også godt være, at han har måske, du ved, Cone Dorito. Sådan endnu mere. Ja, jeg kan prøve lige, så jeg kan finde ud af, hvad... Der er splash. Fragget den ene. En nok. Jeg har med at gøre sådan en. Fragged. 60 ud. Der er nogen hernede, der er. Han spiser fisk. Nice. Jeg ramte en. Den lavede den ene. Det var igennem en væg. Der er en ramt 150 i den boks. En mere ramt 105 nede i klassen. Jeg har Unigamer. Okay. Jeg holder bare inde med en LMG her. Jeg står selv med to kremien der. Stod der. To helt oppe i toppen. Nå. Hitting ind. Hej. En. Det går op i toppen. Den ene er røget ned til jer, den anden er op i toppen, så det. Okay, jeg kommer en zone også. Bare flip ud. Det skulle være en no-skill nede her. Ja. Han er low. Han er på. Jeg har to. Okay. Jeg er en fucking maniac. Jeg løber rundt med to LMG'er. Jeg
bare ind. Mhm. Og det mødte har han er bare cracked ham her. Nice. Så reloader jeg lige. Jaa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 
Jeg vil meget gerne ramme en med armor her, men jeg tror sgu ikke, det bliver i dag. Nej. Ja, du. Nice. Jeg ved ikke, jeg vil gøre noget res. Nice. Jeg har dine to LMG her kun. Ej, mange tak. Der ligger på nappet, så er det et dårligt træk. Der er to hernede, tre hernede. Nice. Wow. Crack. Nok. Giv mig lige din Hvordan kommer jeg på? Ramt ud af den her. Ja, jeg fik to. Jeg ved ikke, hvor den lander. Oh shit. Kom over, der er armor. Han cracked. Han knocked. Ja, det er tippet. Skal du... Jeg crackede ham den anden før, jeg ved ikke. Han lå bare midt. Det ligner ikke, han er mat. Skal vi lige prøve at se, hvor meget han lige går nær? Ja, han er 90. Åh oh, ja, nice. Åh, oh, han var lige. Ej, okay. Jeg troede, der var en mere. Ja, det var lidt det. Jeg så ikke, der var en. Nå, no, it's okay.